Helingstest er en kvalitativ test for aldehyder, og den både viser og virker meget på den samme måde som Tollens test. Helingsreagens, som bruges i testen, er ikke stabil, og derfor skal man blande den lige inden man skal bruge den. Her skal man blande Heling 1, som bare er et meget fancy navn for en opløsning af KO2-sulfat, og Heling 2, som er en opløsning af natriumtartrat i natriumhydroxid. KO2-ioner er lyseblå i vand, men når Heling 1 og Heling 2 de blandes, så dannes der et kompleks mellem KO2-ionerne og tartrationerne i den basiske væske, sådan så at opløsningen i stedet for bliver mørkeblå. Dette kobbertartratkompleks, det kan bruges som oxidationsmiddel på aldehyder, hvormed at man kan få dannet et rødt kobber-1-oxid og en carboxylsyre, som vist her. Så det vil sige, at et farveskifte fra blå til rød påviser altså tilstedeværelsen af et aldehyd. Man skal jo bemærke, at carboxylsyren her, på grund af den stærke base, som opløsningen foregår i, den også vil blive omdannet til en carboxylation i stedet for som carboxylsyre. Helingstesten har historisk været brugt til at skelne mellem forskellige kulhydrater. Så her der prøver vi også altså testen på kulhydrater, nemlig glukose og sukrose. Man omtaler tit kulhydraterne, som reagerer i Helingstest, som reducerende sukre, altså fordi de kan reducere kobber 2 til kobber 1. Men hvilke kulhydrater, der er reducerende, det er ikke så lige til. Aldoserne, som eksempelvis glukose, de er åbenlyst reducerende, da de jo indeholder et aldehyd på deres åbne form. Og da der er ligevægt mellem den åbne form og ringformen, når man er i vand, så vil der altså hele tiden kunne blive dannet noget af den åbne form, når man oxiderer den åbne form væk. Det vil altså følge Le Chatelier's princip. Ketoser er dog også reducerende, og det skyldes, at ketonen, der findes i den åbne form i basisk væske, kan blive omdannet til aldehyd. Det ses her med fruktose, og man kalder den type reaktion for en omlejringsreaktion. Så det betyder altså, at alle monosaccharider, både aldoserne og ketoserne, de er reducerende. Disaccharider, de vil til gengæld have en låsthed på grund af den glykosidbinding, der holder monosaccharidene sammen. Dog så kan det så godt være sådan, at man kan sige, at det sidste monosaccharid, der sidder i disaccharid, kan åbne sig op på samme måde. Det gælder eksempelvis i maltose. Hvis man kigger her på maltosen, så kan man se, at der altså godt kan ske en åbning på OH-gruppen på det første carbon, som kan blive omdannet til en oxogruppe og dermed et aldehyd. Så det vil altså sige, at disaccharider og polysaccharider i princippet også godt kan være reducerende, dog kun med deres sidste monosaccharid, om man vil. Og da polysaccharider ofte er meget, meget lange, så vil de i praksis altid lade være med at slå ud på Tollens test og vil kunne tolkes negativt. Et eksempel på et kulhydrat, der så ikke er reducerende, det kunne være sukrose, som er et disaccharid. Her kan man se, at glykosidbindingen den sidder mellem det grønne glukoses carbon nummer 1 og det blå fruktoses carbon nummer 2. Da begge de her to carbonatomer, det vil være dem, som skulle danne oxogrupper, hvis man lavede ringåbningen, og de begge er låst fast af glykosidbindingen, så kan sukrose altså ikke åbnes, og derfor kan det heller ikke oxideres. Så det er ikke et reducerende sukker. Og det er præcis også det, vi kan se i prøven. Glukosen den bliver klart rød, og der sker ikke noget i den kolbe, hvor vi har sukrose. Hvis man ville, så kunne man også lave en mere kvantitativ del af den her reaktion ved at filtrere opløsningen og kobber-1-oxid fra, og derefter veje det, så man kunne bestemme analytisk, hvor meget der var. Og det var, hvad jeg havde at sige om Helingstest. Hvis man vil se mere om teorien bag kulhydrater, så kan man starte her, eller så kan man se flere videoer inde på kanalen og på hjemmesiden.